Jannik og hans gode skib Nordlyset forlod Danmark for snart 2 år siden for at tage på jordomsejling. De har på nuværende tidspunkt sejlet ca. 20.000 sømil og er nået om på den anden side af jorden, nemlig Australien. Det her er beretningen om, hvordan det er at sejle rundt langt væk hjemmefra, men i høj grad også om en anderledes hverdag, hvor alt foregår i fællesskab. Vi tager jer med på vores eventyr og deler både opture og nedture. Efter nogle fantastiske dage på Lady Musgrave blev kursen sat mod de ubeboede øer High Peak Island og South Island. På High Peak Island var vi på den vildeste offroad vandretur til øens højeste punkt. Og derfra gik turen til South Island, hvor vi sammen med Nordstjernen brugte tiden på sjov og hygge. Sejladserne afhænger meget af det område, vi sejler i. Her i Australien er der ikke så langt mellem de steder, vi gerne vil besøge, så her har vi mange små sejladser. Vi bestræber os på at have minimum 5 dage hvert sted, vi besøger, fordi der også altid skal sættes en dag af til at fikse ting og rengøre båden. På mange af de kortere sejladser sejler vi afsted tidligt om morgenen for at kunne sejle i dagslys og samtidig nå at ankomme, mens det stadig er lyst. Vi planlægger altid at ligge til i dagslys, da det er mest sikkert, og sikkerhed er en ting, der bliver lagt stor vægt på ombord på båden. Når vækkeuret ringer klokken 6 om morgenen, er det ikke alle, der er lige friske. Denne morgen har vi planlagt at sejle afsted klokken 7, men inden vi kan sejle afsted, skal båden gøres sejlklar. Har du lavet kaffe? Nej, skal vi skylde katten? At gøre båden sejlklar består i at sure og spænde alting fast, så vi sikrer, at tingene ikke flyver rundt under sejladsen. Til hver sejlads skal gummibåden og påhængsmotoren hejses op. Det er et tungt job, som kræver en indsats fra alle mænd. Når man bor på en båd, er det ikke hver dag, at man får bevæget benene lige meget. Så her er pigerne i gang med en bentræning nede i kahytten. Skipper er god til at lære fra sig, og en del af det at være ombord på Nordlyset er at lære at sejle. Som her, hvor der er høj koncentration for rimor, der skal lære at lægge båden til for første gang. Så du kommer ned i faren nu, så siger du, at det skal smide anker med en dybde, som vi har. Når vi lægger anker, smider vi kæde, der er 3 gange dybden, hvor vi lægger til. Ligger vi et sted, der er mere udsat for vind og vejr, smider vi gerne lidt ekstra. Skal vi gå lidt længere endnu, vil vi ikke det? Kan vi det? Ja, ja. Okay, ikke endnu. 25 meter! Jeg går bare et stykke igen. Sådan er det kommet langt den her. Kan man ja. Det er fordi det er højvand nu. Det er det da ikke. Nej, det er lavvand nu. Ja. Det vil egentlig også stemme i. Okay, piger, I må gerne smide 25 meter. Ja, vi er stadig fremad i båden. Og så er altid at løje med skibene rundt om dig. Og så er det stadig fremad. Så drejer du snuden op mod vinden. Okay. Og kigger du altså op på vindpilen, hvor det er. Når ankeret er smidt, tjekker vi, om det sidder fast ved at sætte i bakgear. Og så kan man se, om båden ligger sig rigtigt, hvis ankeret sidder fast. Det er så fint. Skal jeg blive ved med at være der? Klar lidt nu, nu kan du se det her. High Peak Island er en ubeboet ø, som vi valgte at besøge, da den så spændende ud på søkortet. Øen skuffede på ingen måde, for da vi havde lagt anker, kom der en stor flok delfiner svømmende lige bag båden. Nej,
Men der må vel også være mange fisk herinde, når det er sådan en buft. Der var 6 der. Vi besteg øens højeste punkt, som var 220 meter. På de fleste sejladser har vi vores fiskestænger ude i håb om at fange frisk fisk til aftensmaden. Når fisken er hevet ind, skal den fileteres. Denne gang havde vi fanget en lækker spansk makrel. Her prøver Diana at filetere sin første fisk. Vi forsøger altid at få så meget skind og så mange ben af som muligt, så vi kun har det rene kød. South Island er en ubeboet ø med en meget smuk natur. Øen har været nationalpark i over 70 år og er en af Queenslands ældste nationalparker. På vores vandretur rundt på øen fandt vi en grotte, som selvfølgelig skulle udforskes. Ja, I kan gå ned der. Men stille og roligt, fordi stenene sidder ikke så godt fast alle steder. Ja, flagermus og store edderkopper. Jo. Jeg vil lade gå lige der. Ej, hvor trist, så ligger der flamingo-ringe. Hvad så? Nej, jeg troede. En del af langtursejlads er at møde andre sejlere. Og gennem det meste af turen har vi mødt andre danske sejlere. Her i Australien har vi dog kun mødt en anden dansk familie. Familien inviterede os på pandekager, og vi gav igen med kage og unospil på vores båd. Det føles meget hjemligt, når man har besøg af nogle andre danskere så langt væk hjemmefra. Skippere imellem får sig en god snak, hvor der blev udvekslet erfaringer og snakket om udstyr til både. Få lige et nyt spyd, Rigmor. Rigmor, det ligger der. Rigmor, nu. En hverdag langt væk fra fastlandet og internet får på magisk vis ens barnlige og legende sider frem. I gang. Det er så, hvad man får coronatiden til at gå med. Når man ikke har noget internet. Det er skønt at sejle med vores søsterskib Nordstjernen, da det giver mulighed for leg og sjov i endnu højere grad. Se med igen onsdag i næste uge, hvor kursen er sat mod Middle Percy Island, som bestemt hører til en af vores favoritsteder i Australien. Middle Percy har en helt speciel sejlerånd, som vi glæder os til at vise jer. Øen har et A-frame house med skilte for sejlere, der har lagt vejen forbi fra hele verden.